Godmorgen. Kan I alle høre mig? Også der på balkonen, ja. Deroppe sidder altid de studerende, som ikke giver et svar på nogle spørgsmål, som jeg stiller. Ja. Men i dag bliver det omvendt, ikke? I får lov til at stille spørgsmål til mig, men først bagefter. Så mit navn er Claus Grunert. Jeg er professor i marketing på Aarhus Universitet. Jeg vil fortælle lidt om det her emne, om kinesiske forbrugere kan puttes i nogle kasser. Og jeg vil sige det med det samme. Det her bliver altså ikke en vejledning i, hvordan man erobrer det kinesiske marked. Det bliver ikke engang en vejledning i, hvordan man driver markedsføring i Kina. Det jeg gør, altså mit udgangspunkt er noget mere ydmygt noget, altså noget mere teknisk noget egentlig, og kan illustreres måske ved hjælp af det her citat. Det er fra en af de mange rapporter, som udkommer nu om markedsføring og markedsmuligheder i Kina. Det er fra en rapport, som Deloitte har lavet. Og de siger her, one of the great challenges of operating the Chinese market lies in understanding the consumer. Traditional research techniques can yield inaccurate results. That is because consumers are often apt to provide researchers with misleading information. Og så kommer der lidt om, at de tror, det er på grund af nogle kulturforskelle, at i Kina vil man ikke støtte nogen for hårdt, man vil ikke være for afvisende, derfor prøver man først at finde ud af, hvilket svar er det mest, er det egentlig, der bliver forventet, og derfor kommer der nogle resultater, som man ikke rigtig kan bruge til noget. Men det er faktisk kun en del i problemstillingen. Alene det faktum, at kulturforskellene er så store, som de er i sig selv, gør det selvfølgelig vanskeligt, når nogen med en vestlig baggrund, nogen som os, prøver at gøre noget for at forstå den kinesiske forbruger ved hjælp af nogle markedsanalyseteknikker, som vi almindeligvis bruger på nogle vestlige markeder. Det er sådan set det, som er mit udgangspunkt, og det jeg vil fortælle lidt om med baggrund af nogle forskning, jeg har lavet i løbet af de seneste år, hvor jeg netop har prøvet at lave lidt consumer research på det kinesiske marked. Så det meste, jeg kommer til at sige her, det handler om en specifik case, noget arbejde, som vi har gennemført, som handlede om en kinesiske forbruger, og hvordan vedkommende køber og bruger og anvender fødevarer. Og det var del af et større projekt, et EU-projekt, også med nogle industrideltagelse, blandt andet fra Danish Crown her i Danmark. Og så indleder jeg lidt med nogle mere generelle betragtninger om en vestlig markedsføringstilgang på det kinesiske marked, så jeg til sidst er en enkelt planche med nogle mere generelle gode råd. Det er sådan set det, jeg vil gerne gøre her i løbet af det her foredrag. Og så vil jeg skynde mig at sige, at det her er selvfølgelig noget, som er blevet til i samarbejde med nogle kinesiske samarbejdspartnere på Sun Yat-sen University i Guangzhou i sydøst Kina. Og der kan I se ved siden af mig professor Chao, som har været min hovedsamarbejdspartner i det her foretagende, og nogle af hendes medarbejdere, hendes studerende. Jeg havde også en enkelt medarbejder med, og det var faktisk det første møde for 4 år siden, da vi startede det her samarbejde, som har udviklet sig altså på en egentlig rigtig god måde. Det er jo sådan, at det kinesiske marked er fascinerende for mange her. Ikke? Og det er det jo alene på grund af størrelsen. Hvis man bare kunne få en lille del i markedet, en lille markedsandel, når man omregner det til absolutte tal, så er det jo altså nogle store mængder, vi taler om, og det i sig selv gør det sådan en attraktiv tanke, kan vi ikke få fodfæste på det kinesiske marked. Så er det jo et område, hvor der har været vækst, stadigvæk er vækst, har været vækst gennem alle de seneste år. Der er stigende købekraft, der er en middelklasse i byområderne, som har råd til at købe nogle ting, og så har de jo også en positiv holdning til vestlige produkter og vestlige mærker, ikke? Som har lidt prestige, som vi tror er en bedre kvalitet, når det handler om fødevarer, tror de er mere sikre, og tillægger dem altså en række positive elementer. Samtidig er det jo sådan, og det ved vi jo alle sammen, at det har også nogle store udfordringer. Det starter med, at det er et meget, meget, meget stort land, som er på mange måder geografisk, kulturelt, ud fra forbrugsvanerne og så er meget fragmenteret. Og den hurtige vækst, der sker,
betyder jo også, at tingene forandrer sig hurtigt. Hvis vi tager bare noget som distributionssystemet som eksempel, det er, når man kommer i de store byer, så ser man supermarkeder, som fuldstændig ligner dem, vi har her, måske lidt større, men store hele ligner dem, vi også har her, og det er en ganske ny udvikling. Og det er sådan set stillevæk en forholdsvis lille del af distribution af dagligvarer, som sker gennem den kanal der, men det er hurtigt voksende, og det er altså i gang en omvæltning i måden, hvordan folk køber ind, og hvor folk køber ind, med henblik på dagligvarer. Og det er altså kun et lille eksempel i de forandringer, der sker. Og selvom folk har en positiv holdning til vestlige produkter og vestlige mærker, betyder det jo ikke, at forventningen er de samme. Det betyder for første ikke, at produkterne bliver brugt på samme måde. Det betyder ikke engang, at forventninger til mærket for eksempel er de samme, som vi ville have her. Så at nogle af de der faktorer som udgangspunkt virker meget positive, kan selvfølgelig ikke skjule for, at der er nogle kæmpe udfordringer, vi står overfor. Og i det hele taget, når vi kigger lidt mere grundlæggende på det, så kan man jo sige, at hele den der tanke med vestlig markedsføring er jo sådan set forholdsvis ny i Kina. Vi behøver ikke gå mere end 30 år tilbage i Kina, og der var situationen der jo en helt anden. Hvis vi kommer til Kina nu i de store byer og møder et konsumsamfund, som på mange måder ligner det, som vi kender fra nogle vestlige byer, så skal man jo ikke glemme, at alt det er en ganske ny udvikling egentlig. Og derfor er det med den vestlige markedsføringstilgang anvendt i Kina, er stadigvæk egentlig lidt på eksperimentel niveau. Jeg har her til venstre en enkelt figur, som i en figur sådan set sammenfatter den måde, som man tænker på her i de vestlige lande med henblik på markedsføring. Det kunne være taget fra hvilken som helst lærebog i markedsføring. Man starter med markedet. Man starter med de potentielle kunder. Man prøver at forstå, hvad kunderne gerne vil, hvad er deres behov, deres ønsker, hvad skal de bruge produkterne til osv. Og så går man ud fra, at kunderne og de potentielle kunder er forskellige. Det med forskelle mellem folk, det fylder rigtig meget i den vestlige markedsføringstankegang. Og fordi der er forskelle, og når man har et massemarked at gøre, og det har vi jo, når vi taler om dagligvarer, så har man altså inden for vestlig marketing jo opfundet det, som vi kalder segmentering, ikke? Som betyder, at man inddeler folk i nogle grupper, så at de på tværs af grupperne adskiller sig med henblik på de produkter, de ønsker, og hvordan vi kan nå dem, og hvilke slags budskaber de vil reagere på, osv. Segmentering, som er et grundbegreb i den vestlige markedsføringstankegang, det er et forsøg på at indfange de individuelle forskelle, som er relevante ud fra et markedsføringsperspektiv. Når man har gjort det, så kan man jo sige, hvilken dele af markedet, man ønsker at beskæftige sig med. Så kan man positionere nogle produkter, så kan man udvikle, markedsføre dem, brand management, og det der så skal komme ud af det, er nogle produkter, som ser altså værdi i produkterne, bliver tilfredse, og derfor måske bliver loyale overfor produkter. Det er sådan helt klassisk. Det er sådan set grundmarketingforelæsning sammenfattet i løbet af 5 minutter. Det er sådan set den grundtankegang, vi har inden for vestlig markedsføring. Og den kinesiske historie sådan set har været en helt anden. Altså gennem mange år har det jo ikke været den der efterspørgselsorientering, som vi har på vestlige markeder. Det har vi haft en udbudsorientering, vi har produktionsorienteret, vi har en planøkonomi. Det handler om, hvad skal vi producere? Så skal folk jo bruge det, som vi producerer. Det var sådan set en helt anden tilgang til produktion af forbrugsgoder. Så var det jo mangel på mange ting. Den vestlige markedsføringstankegang går ud fra, folk har altid noget at vælge imellem. Det er altid et eller andet element af overflod, som gør, at folk har nogle valg. De kan vælge det ene frem for det andet. Sådan har det jo heller ikke været i Kina. Det har været mangel på mange ting gennem mange år. Og det med, at man fremhæver de individuelle forskelle, var jo ideologisk sådan set ikke velset. Ideologisk fremhævede man det kollektive og det fælles gode. Og så var det jo, at en stor del af dagligvarerne blev distribueret gennem nogle statsejede butikker, som egentlig ikke var butikker i vores forstand, som egentlig var mere sådan nogle fordelingsstationer, som havde den funktion at få tingene ud til folk,
men ikke havde den funktion, som de har hos os, nemlig er et sted, hvor man træffer nogle valg. Ikke? Hvor man går ind, og hvor man med, i forhold til et stort udbud prøver at træffe nogle beslutninger om, hvilke produkter, man gerne vil have med igen. Så det er sådan set, når vi bare går de der 30 år tilbage, en historie, som jo gør, at den vestlige tilgang til markedsføring er noget forholdsvis nyt nord i Kina. Og det er sådan set godt at huske, når man nu alligevel prøver, og det er der altså mange, der gør, at anvende den vestlige markedsføringstankegods i Kina. Vi har jo inden for marketing en stor værktøjskasse, som vi anvender for at få indsigt i kunderne. Og det er nogen, som er meget, meget udbredte, og nogen, som er lidt mere specialiserede, men noget af det, som langt de fleste kender, at det er noget kvalitativt, som for eksempel en fokusgruppe. Man samler en række potentielle kunder, og de diskuterer altså deres brugsvaner, det de forventer fra produkterne, konkrete produkter osv. Og så har vi nogle kvantitative teknikker, som er mest forskellige former af nogle survey. Nu om det er tit webbaseret, men ellers også face-to-face på telefon, i et indkøbscenter osv. Og den type værktøjer, som man jo bruger rigtig meget hos os, er et væsentligt kriterie der i metodeudvikling, er jo, at vi gerne vil have noget, som er standardiseret og fører til nogle resultater, som er sammenlignelige. Sammenligneligt for eksempel over tid. Vi vil gerne se, hvordan noget har udviklet sig. Sammenligneligt på tværs af nogle markeder eller nogle segmenter for at vurdere, hvor er de bedste muligheder osv. Og det har vi jo også i baghovedet, når vi nu prøver at lave undersøgelser på et mere fjernt, også kulturelt mere fjernt marked som de kinesiske. Og så stiller sig spørgsmålet, i hvilken udstrækning kan vi egentlig bruge den samme slags værktøjer, samme slags metoder, når vi vil lave nogle, opnå nogle indsigt i de potentielle købere på de kinesiske marked. Hvad sker der, når vi tager sådan nogle instrumenter, som er udviklet i en vestlig kontekst, og anvender dem i en kontekst, som på mange måder er en anden? Og det, at det er sådan set ikke nogen ny problemstilling, fordi allerede når man udvikler et eller andet instrument, markedsanalyseinstrument i Danmark og anvender det i Tyskland, sker der noget. Man oversætter fra dansk til tysk, og betydningen forandrer sig en smule. Man kan ikke være helt sikker på, at man rammer nøjagtigt det samme. Og når man oversætter det derfra videre til Frankrig, altså til fransk og til engelsk, for anvendelse i Frankrig og i England, bliver problemet sådan set forværret. Det er sådan set ikke nyt, når vi laver den form for analyser i en international kontekst, især når vi gerne vil have en grad af sammenlignelighed på tværs af markeder, så har vi altid det der problem, at den kulturelle kontekst selvfølgelig forandrer i nogen grad egentlig det, vi beskæftiger os med. Men selvfølgelig må vi ud fra, at jo større afstanden er, jo større både geografiske, men især den kulturelle afstand er, jo større bliver det problem der. Det er sådan set det, vi har prøvet at få løst, eller i hvert fald beskæftige os med, inden for det her projekt, som er mit eksempel her. Det er et EU-projekt, Q-Pork Chains, som handlede altså om svinekød, og mest i projektet handlede om staldsystemer og forarbejdningsteknologier og alt muligt andet. Men der var altså et lille hjørne i det, som handler om forbrugere, folk, der køber og forarbejder svinekød. Og der i var der også noget med, at man skulle se lidt på det kinesiske marked. Fordi også på det felt, ikke, svinekød, er det rent faktisk interessant. Ikke? Danish Crown sender dansk svinekød til Kina, og det er en fantastisk forretning for det. Ikke? Og de håber på, at de vil kunne opnå vækst, også inden for det felt, ganske meget i løbet af de næste år. Der. Så det er selvfølgelig en kommerciel interesse bag det her. Og vi havde altså den opgave, vi skulle nu lave lidt nogen, det vi plejer at gøre på nogle vestlige markeder på de kinesiske markeder. Og vi har i mit forskningscenter, som har arbejdet med forbrugeradfærd og markedsføring i fødevarer i mange år, vi har udviklet et instrument, som vi har anvendt på nogle europæiske markeder, som vi kalder fødevarerrelateret livsstil. Og de siger altså noget om, hvilken rolle mad og drikke spiller i folks liv.
Ikke? Fordi for nogle er det meget vigtigt, for andre er det knap så vigtigt, ellers skal jeg selvfølgelig spise. Men nogle går meget op i det, andre går mindre op i det. Dem, der går op i det, har de forskellige funktioner. For nogle er det en form for sådan at udtrykke sig selv, det sociale, det kreative. For andre er det mere en måde at skabe tryghed over tradition i hverdagen. Så man kan sådan set bruge det til mange forskellige måder. Og det har vi altså udviklet et instrument, hvor vi kigger på, hvad er de væsentlige motiver ved køb af og tilberedende fødevarer. Vi kigger på, hvordan folk køber ind. Er det spontant? Er det planlagt? Hvilken type butikker? Vi kigger på, hvilke krav de stiller til produkterne. Smag, sundhed, friskhed. Skal det økologisk? Vi kigger på, hvordan folk tilbereder med. Bruger de meget til? Ikke så meget. Er det med convenience vigtigt? Er det noget, som kvinden gør, eller hele familien? Den slags. Og til sidst, hvordan folk spiser. Her er de regelmæssige måltider, snakker de sig igennem den slags. Det har vi altså udviklet et instrument. Det kan man bruge til at segmentere markedet, de forskellige segmenter. Og de segmenter, de hænger sammen med, hvilke type produkter folk køber, hvordan folk reagerer på nogle reklamebudskaber osv. Det har vi anvendt på mange, det er blevet anvendt, ikke kun af os selv, men også af andre, på mange europæiske markeder efterhånden. Ikke? Og også en gang lidt længere væk, nemlig Australien, men det er kulturelt set jo ikke langt væk. Australien kulturelt set ligner Europa, selvom det kilometermæssigt er ganske langt væk. Så det der instrument er altså sådan et spørgeskema-baseret noget, 69 forskellige spørgsmål, og jeg har sådan set lige prøvet at remse lidt op, hvad det blandt andet går ud på. Jeg vil ikke gentage alle de der stikord her. Og når man så propper det i en statistisk analyse bagefter det, der kommer ud af det, og folk at prøve at danne nogle grupper, nogle segmenter, så det, der kommer ud af det, er i hvert fald Europa ganske stabilt. Vi finder nogle grundtyper, og det er dem, som vi har her til højre. Og der har vi egentlig to akser. Nogle folk går mere, nogle går mindre op i det, de spiser i mad og drikke, og nogle er mere traditionelle, og nogle er mere innovative. Og så har vi fem grundtyper. Dem, som hurtigt interesserer sig for det, øverst til højre. Dem, som stadigvæk interesserer sig for det ret meget, men går op i nye produkter og nye måder og ny fastfood og den slags, nederst til højre. Så har vi de konservative. Det er vigtigt, og det er tryghedsskabende. Vi har de mere sådan udforskende, eventyrlystende, hvor de kreative og sociale spiller en stor rolle. Så har vi i midten et segment, som er noget sådan noget fornuftbetonet forhold til fødevarer. Læser alt det, der står på pakken osv. Og de der grundtyper finder vi altid, uanset om vi nu gennemfører sådan en analyse i Danmark, eller i England, eller i Tyskland, eller i Spanien. Ikke helt på samme måde, selvfølgelig er der nuanceforskelle, men grundtyperne er egentlig altid de samme. Ikke? Og en af de ting, som vi ville prøve på det kinesiske marked, var, altså, kan det her bruges til Kina? Det kan jo nok ikke uden ændringer, ikke? Men kan vi med nogle tilpasninger bruge sådan et instrument her med henblik på nogle kinesiske forbrugere? Og før jeg nu kommer lidt mere ind på, hvad vi så gjorde, og hvad der kom ud i det, så har jeg lige sådan et par plancher med lidt sådan teori- eller metodeovervejelser her. Når man laver forskning på tværs af kulturer, så er der et fundamentalt begrebspar det her, nemlig den emiske eller den etiske tilgang. Og det er noget, som kommer fra antropologien, og det er egentlig to forskellige syn på kulturforståelse, hvor den ene siger, og det er altså den emiske tilgang, kulturforståelse skal komme indefra. Man skal være del af kulturen for at opnå kulturforståelse. Man skal egentlig være kineser for at forstå den kinesiske kultur. Hvis vi nu ikke er kineser, men alligevel vil opnå kulturforståelse, i det mindste burde vi sådan set frigøre os fra alt det, som vi har med i bagagen, når vi kommer fra Europa og prøver at oplære os selv i den kinesiske kultur sådan set nedfra. Ikke? Når man oversætter det til nogle trin i forskning og markedsanalyse, vil det jo betyde, at vi skulle starte helt forfra. Ikke? Observere folk i dagligdagen, finde ud af, hvordan de køber ind, skal I lave nogle åbne interviews osv. Og så på den baggrund, glem alt det, vi har lavet, udvikle noget helt nyt.
Den anden tilgang, den etiske, er, at vi koncentrerer os på de sammenlignelige. Vi går ud fra, at der findes nogle universelle elementer på tværs af kulturer, og dem kan vi undersøge, og så kan vi også sammenligne. Ikke? Og begge tilgange har nogle fordele og nogle ulemper. Ikke? I den første, i den emiske tilgang, får vi altså en dybere grundet forståelse, men på bekostning af sammenligneligheden. Det, der kommer ulige, vil ikke kunne sammenlignes med for eksempel Europa. I det andet tilfælde prioriterer vi de sammenlignelige, men så går der selvfølgelig nogle detaljer tabt i forhold til den enkelte kultur. Og det vi gør her, altså det vi har gjort, det jeg fortæller om her, det er altså den etiske tilgang, hvor vi prioriterer sammenligneligheden. Og derfor tager vi udgangspunkt i sådan et instrument, som vi udviklet i Europa, og så kigger på, hvor meget er det, fungerer i Kina, og hvor meget fungerer ikke i Kina. Så på den måde tror vi, at vi får nogle resultater, hvor vi også får lidt indsigt i, hvor forskellige på nuværende tidspunkt er de kinesiske forbrugere egentlig fra de europæiske. Det rejser selvfølgelig spørgsmålet, når man laver noget, som man ønsker, at skal være sammenligneligt. Hvordan kan vi egentlig tjekke eller undersøge, om det samme instrument, som vi anvender både for eksempel i Danmark og i Tyskland, eller i Danmark og i Kina, nu også føre til nogle sammenlignelige resultater. Ikke? Og det kommer vi ind på noget, som er tværkulturel validitet. Og det er simpelthen et spørgsmål, om det samme instrument anvendt i forskellige kulturer stadigvæk kortlægger eller måler det samme. Det er der nogle kriterier for. Fordi det er et stort felt, de har man beskæftiget sig, ikke kun i marketing, men inden for mange andre felter i mange år. Så vi har jo nogle tilgange, som vi kan trække på, for hvis vi nu vil sikre os, eller i hvert fald tilnærme os en forståelse af, om et instrument, som det der med flyttevarende til livsstil, når vi nu bruger det i Kina, om de nu også er nogenlunde det samme. Det her er en del af spørgeskemaet på engelsk. Ikke? Og det er sådan de vil fremstå på en website i en eller anden webbaseret survey. Ikke? Og det spørgeskema blandt andet fik altså vores kinesiske venner, og så skulle de oversætte det til kinesisk, og de blev kun bedt om at se det igennem, om det er noget, som de mener ikke vil virke i Kina. Det kom der ikke så meget ud i. De var meget høflige mennesker, de ville ikke sige, at det virker hårdt ikke. Der var nogle få tilpasninger, men i det store hele har de oversat spørgeskemaet til kinesisk. Ikke? Så ser det sådan her ud. Og så kan jeg jo kigge på det, men jeg kan ikke vurdere, om de nu stadigvæk rammer stort set det samme, eller om der i oversættelsesprocessen er kommet noget helt andet ud af det. Og selvfølgelig, min kinesiske partner der, hun forstår selvfølgelig det her, og hun har jo selvfølgelig også opnået en eller anden forståelse, hvad vi mente med de der spørgsmål der, men altså, det er heller ikke helt det samme. Ikke? Det er ikke noget egentlig tjek, fordi hun er jo ikke neutral, hvad det angår. Så det man gør, eller det man kan gøre, er, at man giver det her til en tredje part. Ikke? I det her tilfælde, hun giver det her til en engelsk professor, som var kollega på universitetet, som ellers intet havde med det her projekt, eller med markedsføring i det hele taget at gøre, og sagde, vil du ikke være sød og oversætte det her til engelsk? Så det gjorde han jo, og sendte det tilbage til mig, så kunne jeg kigge på det og se, om jeg kunne genkende spørgsmålene. Det er det, man kalder back translation. Og det er en af de grundlæggende muligheder, man har inden for den type international undersøgelse, for at tjekke, om det, man gør, nu også er, om den mening, man opnår efter oversættelsen, nu også stadigvæk er nogenlunde den samme. Og det så nu altså ganske fornuftigt ud. Der var behov for nogle få justeringer, men i det store hele så det altså ganske fornuftigt ud. Så det med back translation, det er altså en måde. Og så er der noget andet. Nu har vi altså her med lidt større skrift 6 af de der i alt 69 spørgsmål. Det er alle sammen nogle statements, og så skal folk krydse af på en skala, i hvilken udstrækning de er enige eller ej. Og når man læser dem igennem, så virker det jo som om nogle af dem handler egentlig om beslægtede emner. Ikke? Hvis vi kigger på de to her, den første det er, to me product information is of high importance, I need to know what the product contains. Og den anden, som er rød her, I compare product information labels to decide which brand to buy.
Der er to aspekter i samme sag. Ikke? Nemlig om man gerne vil være informeret, ikke? Og gøre noget for at opnå information, før man træffer et valg. Ikke? Og hvis det er to aspekter i samme sag, så går vi ud fra, hvis en eller anden er meget enig i den første røde, så er den samme person nok også enig i den anden røde. Så vi har nogle fuldsigelser om hvilket mønster, der skulle danne sig i dataerne, når de engang kommer ind. Ikke? Fordi de to her, ud fra den betydning, som de har, når vi læser dem på engelsk eller på dansk, de rammer sådan set den samme, det vi kalder en underliggende faktor, ikke? Som er altså den røde prik der til venstre. Ikke? Og det samme har vi her med de andre i øvrigt også. Ikke? I only buy and eat foods which are familiar to me, well-known recipes are indeed the best, er begge to udtryk for nogle konservatisme i valg af produkter og opskrifter. Og de blå her, it is important for me to know that I get quality for all my money. I compare prices between product variants in order to get the best value for money. Det er begge to noget med prisbevidsthed og value for money. Ikke? Så vi har sådan en forventning, at ud fra vores forståelse af de her spørgsmål, at de parvis her vil det, vi kalder kornige, ikke hænge sammen. Hvis den ene er høj, den anden også høj og omvendt. Ikke? Og, hvis, og den forventning, det kan vi også afprøve med de kinesiske data. Ikke? Og hvis det nu overhovedet ikke passer, hvis de to røde overhovedet ikke, hvis der overhovedet er nogen sammenhæng mellem dem, så er det jo altså tegn på, at betydningen i Kina var ikke det samme. Ikke? De er ikke to aspekter i den samme underliggende faktor, men de to rammer to ting, som er forskellige i en kinesisk kontekst. Så hvis man har sådan nogle forventninger, nogle indbyggede forventninger i instrumentet, om hvordan svarene skal hænge sammen, ikke? Så kan man jo undersøge, om når man nu forplanter instrumentet til en anden kultur, om det stadigvæk er rigtigt. Ikke? Og det, man kalder faktor-invarianskriterier, det er meget, meget centralt inden for sådan nogle tværkulturelle undersøgelser. Og det var altså også hovedinstrumentet, som vi har brugt her i vores forsøg på at få nogle data. Så vi fik indsamlet nogle data i 6 forskellige storbyer, og det var altså kun kinesiske storbyforbrugere, som interesserer os. Ikke? Altså det landlige Kina er noget helt andet. Det var slet ikke rørt. Ikke? Og de 6 byer, de er de hvide stjerner der, de blev udvalgt på grund af, hvilken betydning netop svinekød, det var projektet, har i de der regioner i Kina der. Ikke? Vi fik oplært nogle lokale interviewer. Det er det, vi ser her. Det har selvfølgelig vores kinesiske partner gjort. Og så bliver folk rekrutteret der, hvor de køber ind. Ikke? Og man kan her, nederst til venstre, kan man ane, det er sådan et åbent marked bag de folk. Og som vi ser her, og til højre kan man også ane, der var indgang til et supermarked. Og det var de to hovedsteder, hvor vi rekrutterede folk, fordi det var de to hovedmuligheder, man har i storbyerne for at købe ind. Enten på nogle markeder, åbne eller tildækkede, men altså nogle markeder med nogle båder, eller i nogle supermarkeder, som egentlig ligner dem, som vi har i Europa. Og så kan vi jo, efter vi har gennemført den der analyse, som jeg meget kort lige har skitseret, kunne vi jo se på, hvad virker det, og hvad virker det ikke. Ikke? Og den gode nyhed her jo til venstre i den grønne, det var sådan set det, som så ud til at virke. For eksempel netop det der med, hvor vigtigt er det at informere sig, før man vælger. Betydning af smag, sundhed, value for money, som er nogle grundlæggende krav til nogle fødevarer, man køber, det virker det. Nogle af elementerne, hvordan man laver med, virker det. Det med snacking versus måltider, virker det også. Men så var der nogle ting til højre her i den røde, som ikke virkede. Ikke? Og det er sådan set dem, man så skal arbejde videre med. Og for det allerførste prøve at opnå en forståelse, hvorfor virker det her ikke? Hvad er forskellen? Det er altså den tilgang, vi har her. Ikke? Vi prøver først, hvor kan man sammenligne, og hvor kan man åbenbart ikke sammenligne. Og når man ikke kan sammenligne, hvad er problemet, og hvilke tilpasninger kræver det? Vi har alligevel med, vi smed altså det ud, som var det røde her, som ikke virkede, og beholdt kun det, som var det grønne, som så ud til at virke, og med det, som var tilbage, det er sådan set cirka 2/3 i instrumentet, har vi så alligevel gennemført sådan en segmentering. Vi vil slet ikke prøve at forklare det, fordi vi vidste jo sådan set, at det bliver ikke helt rigtigt. Ikke? Fordi der var jo nogle ting, som ikke virkede. Men vi har trods alt
prøve, det er igen de der fem grundtyper, som jeg allerede har nævnt. Så har vi prøvet at mappe de der tre segmenter, vi fik på det kinesiske marked i forhold til de der grundtyper. Og det er så sådan her. Vi har sådan set i Kina reproduceret 3 af de 5. Og så kunne man jo, hvis man ellers ikke havde gjort sig alle de der forovervejelser, kunne man jo se på det og konkludere, aha, i Kina er de åbenbart ikke særlig innovative, hvad angår deres mad og drikke. Og det var sådan set forkert. For det er årsagen til, at vi har den nederdel ikke med, kunne i hvert fald være, at der manglede jo noget i data. Der var en del af instrumentet, som ikke virkede i Kina. Og hvis vi havde haft det med, eller havde haft noget andet med, som var tilpasset til det kinesiske marked, så kunne det altså være, at vi fandt, at også i Kina findes der nogle folk, som er mere i den innovative ende af det her. Men ved hjælp af det der, altså vores første forsøg der, kunne vi sådan set, fandt vi altså tre grupper, som adskillede sig ligesom Europa, i hvor meget man gik op i mad og drikke, som adskillede sig, og man var sådan set meget, meget fornuftigt bekymret, eller mere sådan, mere sådan proaktiv, og så var der nogen, som var proaktiv på den traditionelle måde. Men som sagt, altså, vi vidste, at det var ikke helt rigtigt. Og det var det ikke, fordi den her til højre i den røde kasse, de virkede ikke. Så det næste, vi gjorde, var vi at prøve at gøre noget ved dem. Og det, vi gjorde, det er, for det første, vi havde nogle diskussioner med kollegerne i Kina i Guangzhou og nogle af de studerende. Vi lavede også en egentlig fokusgruppe med nogle kinesiske forbrugere, og det fungerede øvrigt meget, meget godt, fordi en af bekymringen, man kunne have ved den type metode, er nu, når folk er så tilbageholdende og ikke ønsker at kritisere nogen ved at være negativ, åbner de hurtigt munden, når man laver en fokusgruppe i Kina. Men det gjorde det. Der var ingen grænser for den kritik, de havde over for producenterne og de produkter, der kommer ud af det osv. Det fungerede sådan set meget godt. Men en af de ting, som ikke virkede, vi har i instrumentet der noget, som har noget at gøre med holdning til reklamerne. Har man en positiv eller en mindre positiv holdning til reklamer nu her i forhold til fødevarer? Ikke? De virkede ikke i Kina. Og hvorfor nu det? Det er for det første, at man overhovedet har nogle af det, man kalder prepacked, altså fødevarer, som er emballerede, som ikke er i løssalg, er et forholdsvis nyt fænomen. Ikke? Og en stor del bliver stadigvæk solgt i løssalg, og så er der ingen reklamer. Ikke? Når det ikke er noget mærkevareprodukt, er der heller ikke nogen reklamer. Så reklamer i det hele taget for fødevarer er et forholdsvis nyt fænomen. Plus, der har været en række fødevareskandaler i Kina, og det er i det hele taget et stort fødevaresikkerhedsproblem i Kina, som medfører meget, meget, meget stor skepsis overfor det, der bliver sagt i reklamerne. Det har vi også her selvfølgelig ikke, men altså slet ikke i samme grad. Og det var nok en i årsagerne til, hvorfor den ikke virkede. Så er der noget med, hvor man køber ind. I Europa har vi jo det mønster, langt de fleste dækker største del af deres behov i et supermarked, og så er der nogle, som også køber ind andre steder. I nogle specielle forretninger, eller i de få åbne markeder, som der stadigvæk er i Europa. Sådan er det slet ikke i Kina. Det med supermarkeder er sådan set et nyt fænomen. Traditionelt i Kina køber man på nogle åbne markeder med nogle boder. Nogle gange er det også overdækket, men altså nogle markeder med nogle boder. Det er sådan den traditionelle måde at købe med på, og så det med supermarkeder er et nyt, godt nok voksende, men altså et nyt fænomen. Så den der skelning mellem main shopping i et supermarked og specielle forretninger som en tillæg, giver slet ikke mening i Kina. Ikke? Og her kan vi også se, vi har et åbent marked af den mindre sådan attraktive slags, der øverst til højre. Vi har et meget nydeligt marked her til venstre, og de to andre ligner jo sådan set kun nogle supermarkeder, som vi kender dem også herhjemme. Så var der det med nyhed, og det er åbenbart noget centralt, som var et problem her. Fordi i Europa, når vi taler om nogen er innovativ med henblik på mad og drikke, den måde, vi måler det på i spørgeskemaet, vi spørger efter, om de bruger nye og ukendte produkter, og om de kan lide at bruge nogle nye og ukendte opskrifter.
Det er egentlig de væsentlige elementer. Det er meget, meget bundet op i produkterne. Og i Kina, der findes selvfølgelig også der innovative produkter, men det er slet ikke det, som er centralt. For det første, at man spiser usædvanlige, ukendte produkter, er sådan set en del i den kinesiske mælkekultur. Man spiser af slanger og alle mulige mærkelige andre ting, som er sjældne og også i kinesers egen opfattelse lidt mærkelige produkter. Og når man altså vil prøve noget nyt og vil være innovativ, så er det altså ikke så meget i ens egen mellemævning, men mere når man spiser ude. I det hele taget, udespisning spiller en meget, meget anden rolle end hos os. Ikke? Og derfor den der innovationsaspekt kommer til udtryk på en anden måde. Mellemævnings, den mad, som man laver selv derhjemme, ikke? Det er meget mere traditionelt orienteret, og følger jo ikke nogen, typisk ikke nogen opskrifter, men noget, som er altså lært, arvet som familie også. Og den innovative del er noget, som mere udspiller sig, når man spiser ude. Vi havde noget om økologiske produkter. Ikke? De findes i Kina, ikke? Og er faktisk stærkt, stærkt voksende som kategori. Men for det første er det stadig meget lille, og for det andet har det også en anden funktion, fordi hos os er økologi tit en indikator på, at det er sundt, og nogle mener også, at det smager bedre, og så er der noget med miljø. Ikke? Men det med sundhed spiller en meget, meget stor rolle i folks bevidsthed. I Kina er det hovedsageligt, vil jeg det opfattet som noget, som en sikkerhedsgaranti. Store problemer med fødevarer og sikkerhed i Kina. De vælger folk er meget bekymrede om de produkter, de køber, når også er sikre, så er der nogen, der begynder at købe økologiske produkter. Om man går op i at lave mad, og betydningen er convenience, de virker det heller ikke, de to. Og det, om man går op at lave mad, så er en meget vestlig tankegang, fordi det at tilberede mad, er sådan set på den ene side noget, man skal på den anden side for noget, er det også blevet en slags fritidsbeskæftigelse. Ikke? Altså den måde, man, den tilgang, man har til mad, med det der udvikling i salg i køkkener og kobøger osv., for nogle er det blevet en fritidsbeskæftigelse. Ikke? Og det er meget, meget tæt på det der med interesse i madlavning. De har vi ikke på samme måde i Kina. Det at lave mad er noget, man skal, og noget besværligt noget, og køkkener er meget små. Og det er altså ikke ret mange egentlig ser det ud til, at, som kunne finde på at betragte det som en fritidsbeskæftigelse. Og convenience, når vi taler convenience i Europa, så er det gennem produkter. Færdigretter og ting, som altså gør det lettere at lave med. Convenience i Kina er mest enten at spise ude, eller at købe noget takeaway food. Fordi det er meget, meget tilgængeligt, og det er billigt, og det er godt. Ikke? Og hvis man vil altså spare madlavning, så er det måden at gøre det på. Rent faktisk, der findes folk i Kina, som aldrig laver mad. Der er nogle unge mennesker, som aldrig laver mad derhjemme. Som spiser ude tre gange om dagen hver dag. Ikke? Og det er deres måde at få det med at spise passet ind i en meget, meget travl hverdag, hvor man har andre mål med livet. Vi havde derinde noget om, man opfatter, at det at lave mad er kvindens rolle i husholdningen. Den virkede heller ikke, og den fik vi ikke helt afklaret, hvorfor det nu er tilfældet. Men der er ingen tvivl om, at kvinderollen også i Kina er under forandring. Og et aspekt, som også kan spille en rolle her, middelklassen, de har tit nogen, der hjælper dem med madlavning. De har en tjenestepige, som typisk, altså en, som kom ind i byen fra landet, søger efter et job meget, meget lavlønnet, og derfor altså meget affordable for folk med en middelklasseindkomst. Så der er to ting, som vi fandt ud af, slet ikke var der, men burde være der. Det ene har jeg nævnt, det er det med udespisning. Jeg giver en lille statistik her, jeg er godt nok på kinesisk, men hvor tit folk spiser ude, bybefolkning. Hvor vi havde altså cirka halvdelen, der spiser ude 1-3 gange om ugen. Og dermed er altså mad i kantinen ikke med. Det er udespisning ikke i en arbejdskontekst. Jeg spiser ude 1-3 gange om ugen. Så er der rent faktisk 26%, som spiser ude 4-6 gange om ugen. Så det med udespisning fylder rigtig, rigtig meget. Det har en helt anden rolle, end I har hos os her. Så det skal man selvfølgelig tage med. Og så var det der, som er Yan Sheng,
som er altså et koncept, som har noget at gøre med at opfatte mad som medicin. Opfatte mad ikke kun noget, som giver næring og nydelse, men noget, som man bruger til at fremme sin helbred. Det har vi jo nok også her efterhånden, ikke? Vi har funktionelle fødevarer, hvor er tilsat nogle vitaminer eller noget andet, som skal have sådan nogle sundhedseffekter. Det er en ny tanke i Europa. Det er en meget, meget gammel tanke i en asiatisk kontekst. Det har man gjort i tusindvis i år, at man rører nogle ingredienser i en gryde, ikke fordi de har en smagsmæssig effekt, men de har en eller anden sundhedseffekt. Ikke? Og det er et meget, meget, meget stort emne i Kina. Og det fik vi slet ikke dækket i det der instrument, vi havde. Så det gjorde vi altså noget med. Kom en artikel ud i det, vi har lavet, som i øvrigt, hvis nogen vil have nogle detaljer, gerne sende til jer, som altså dokumenterer det, som jeg lige har været igennem, nemlig, hvad virker det, hvad virker det ikke, hvad skal det ændres? Og den baggrund lavede vi altså et forbedret, kinesisk adapteret instrument, og det er i feltet lige nu. Ikke? Så jeg har ikke nogen resultater fra det nye instrument endnu. Det nye instrument, det vi jo sådan set er interesseret i et hvide, det kan vi nu også her den nedre del der. Men vi har selvfølgelig lavet en forundersøgelse. Vi har kun en enkelt by i Guangzhou med en mindre stikprøve, en ikke helt så god stikprøve, lavet en forundersøgelse bare for at se, hvordan det nye instrument nu virker. Og der kom det altså 5 grupper ud af. Jeg vil ikke gennemgå det, fordi det er sådan set ikke endeligt. Og det er altså en hel del usikkerhed, men vi kan se de 3 til højre, de svarer sådan set nogenlunde til dem, vi havde også i den første undersøgelse, men så kan vi altså se, at dem til venstre, ikke, der finder vi altså nu nogle af de der adapterede elementer, det med nyhed, det med yangsheng, det med at spise ude, og her har vi altså et urbant segment, som blandt andet er kendetegnet ved at spise ude rigtig meget, og så har vi altså her så et innovativt eventyrsøgende, grænseoverskridende segment, som ligner et segment, som vi også finder i Europa. Så vi tror, vi er på den rigtige vej. Kan vi lære noget af det sådan mere generelt, med henblik på at lave sådan den type undersøgelse i Kina? En god nyhed var selvfølgelig, det er altså ikke sådan, at man ikke kan bruge de samme teknikker, som vi bruger i Europa. Ikke? Man kan selvfølgelig bruge surveys. Man kan bruge fokusgrupper. Man kan grundlæggende anvende den samme type værktøjer, som vi også bruger, når vi laver markedsanalyser i Europa. Det er heller ikke umuligt at opnå nogle resultater, som i en vis grad er sammenlignelige. Ikke? Fordi det kunne vi jo. Noget var sammenligneligt, noget andet kunne ikke. Men så er det selvfølgelig nogle ting, man skal være opmærksom på. Ikke? Og det, som jeg har brugt mest tid på her, er sådan set den første bullet til højre. Det er vigtigt, at man designer den type undersøgelse på en sådan måde, at man kan tjekke, om meningen også den er den, som vi tror, den er. At man indbygger muligheden for at lave nogle checks for det, vi kalder tværkulturel validitet. Hvis vi kun stiller et spørgsmål og oversætter det og får nogle svar, kan vi ikke det. Vi kan det kun, hvis vi opbygger det på en sådan måde, at vi har nogle forventninger om, hvilken struktur vi forventer i dataen. Det er det, jeg har prøvet at forklare. Og det kræver altså en større indsats og også måske en smule mere teoretisk indsigt. Men det kan man selvfølgelig. Det er nogle instrumenter, som ligger der, som man bare skal tage op. Meget, meget vigtigt. Selvfølgelig skal man have en lokal partner. En lokal partner skal ikke kun være en, der oversætter og sender det ud til feltet. En lokal partner skal være en, som sammen med os udvikler instrumentet og fortolker resultaterne. Der er også nogle andre ting, som jeg ikke er kommet så meget ind på. Jeg må gå ud fra, at tingene forandrer sig hurtigt. At stabiliteten af mønstrene, også i forbrugernes efterspørgsel, er mindre, end vi er vant til for Europa, og det er vi heller ikke sådan alt for forventet. At vi har det der problem, at Kina kulturelt, forbrugsmæssigt, på mange måder, egentlig ikke er et land, men mange lande, og derfor skal man prioritere, hvilken del af den, vi vil beskæftige os med. Og så er det, og jeg har nævnt det kort,
den store forskel mellem altså bykina og det landlige Kina. Nu er de også mest bykina, end folk er interesseret i, for det er der folk med købekraften er. Så skal man også gøre sig klart, at det er kun den del, vi beskæftiger os med. Det landlige Kina er noget helt andet. Og derfor, og dermed er jeg nået til slutning i mit foredrag her, vil lige en gang mere fremhæve samarbejdet med professor Chau her, som har en stor del i æren i det her, og selvfølgelig er jeg nødt til også at henvise til, at hvem der har bidraget med nogle penge til det her, for det her EU-projekt. Og så takker jeg for opmærksomheden. Hvis der er nogle spørgsmål.